ikke få... Tig stille. Der står en herinde i midten. Man har hver en lyd, også den, der er herinde i midten. Men den, der er inde i midten, kan ikke blive brugt af jer andre herude. Det vil sige, hvis Emilie starter, fordi hun har lige vundet spillet og sætter sig så ned. Så starter hun med at sige sin egen lyd og en af jeres andre lyde. Så gælder det for den, der er inde i midten, om at huske, hvem der har den anden lyd, og så nå at skyde vedkommende, før vedkommende siger sin egen lyd og en ny lyd. Det forstår jeg ikke. Ligesom, ja. Hvis du nu har en ko, så siger du sådan, en ko. Så skal du nå at sige mu, og så en ny lyd, en af de andres lyde. Før jeg nu... Det vil jeg sige, Ulrik. Godt. Men du sagde du din egen lyd først? Ja. Godt. Og så når du så har sagt mæ, så skal jeg nå at finde, hvad fanden er det, der er mæ? Ikke? Og så skal jeg nå at nakke hende, før hun når at sige mæ, og så... Ej, fedt, okay, det forstår jeg. Ja. Vi tager det fra en ende af. Vi starter med Emilie, det er... Ja, Asta, har du en lyd? Ikke nu. Hvad skal jeg være? Det må du sætte dig. En fugl. En fugl. Nej, jeg... Hey, jeg ved, hvad du får. Du er den hårde type til det. Nej, jeg vil være en frø. Jeg ved godt, hvad jeg vil. I will be under the mistletoe with you, shadow with you. Jeg ved godt, hvad jeg vil være. Okay, jeg er ked af det, men Justin Bieber, han har lige været på mit fjernsyn, så... Nej, okay, jeg vil godt. Nej. Tig stille, I skal jo høre godt efter. Grisen, og det var den der lidt... en bjørn, der er sulten. En abe, fed lyd at skulle sige. Mu. Pip, pip. Nej. Hvor? Ej, hvad skal jeg så være? Du er en pelikan. Du var slangen jo. Hvad er det? Bok, bok. Ja, det er en høne. Miau. En får. En frø. En hest. Er det ikke det, var? Nej, ja, var det... Du sagde pip, pip, så kan du være piv, piv. Det er en mus. Pip, pip, piv, piv. Den er svær. Og du er slangen. Blop, blop. Og jeg er et æsel. Det starter jeg med. Så husk nu må I ikke bruge æslet. Og den der starter, hvem er den næste, der har fødselsdag? Det er mig, jeg har fødselsdag i morgen. Du har fødselsdag i morgen? Godt. Du skal starte med at sige din egen lyd og en anden. Lige snart du har sagt den anden, må jeg... Tyre, ikke mig, men... Nej. Nå, okay, fint nok. Ej, hvor var ikke tyre. Pip, pip, vov. Så skal du op, Mathilde. Nu skal du op. Jeg vil godt have slik. Jeg sætter mig bare herop. Nej, og så er der lige... Så lægger jeg et halvt stykke kage. Hvad skal så sige noget? Det er mig. Det kan man sagtens. Jo. Jeg kan ikke huske, hvad særlig mange. Så er dig. Det er bedst, hvis du ikke kigger over på den, du siger. Hvor? Hey! Skynd dig, Amanda! Du har ramt, Amanda. Man skal altså være vågen. Husk at sige din egen lyd først. Ja. Okay. I er altså rimelig langsomme, hva'? Det er altså også fejl at vælge, hvor hun står. Jeg var altså hurtig. Du er stjern, du er ninja. Ja, men I kan kun sige det. Så kan du ikke næsten sige. Spiller du Tetris? Ja. Så er du ninja. Jeg spiller også Jeg det. spiller også Tetris. Jeg er rang 2. Jeg gider ikke engang kommentere. Jeg er rang 26. Jeg er rang 10. Jeg er rang Jeg er rang 2. Oh my god, ja. Jeg kender bare ikke, der er 50.
Hvem var det? Jeg er 26. Pip, pip. Pip, pip, mu. Nej! Men jeg Mus! Skyd endnu. Du skulle bare skudt hende. nej, jeg havde for piv. Ja, det er mig, der er pip. Hey, husk du ikke hurtigt ved at sige Jeg kan ikke huske forskel på de to i tid. Jo, vent lidt. Det var... Jeg gør det. Okay. Du har god tid, så du kan bare sige stille og roligt. Blop, blop. Blop, blop på røven, eller hvad? Ah, det var det, Frida. Jeg siger bare miau. Nadja? Har du sige det var okay? Det var ej. Okay. Hvem er mu? Du sidder simpelthen og sover. Nej, jeg så ikke, hvis Så den der... er det mig? Nå ja. Jeg kan ikke have mig lige vise. Hallo, hvor den der bold til. Jeg ved ikke, hvor bolden du er henne. Nej, det er Mine. Så er det blop, blop. Altså den der bold. Var du blop, blop? Jeg er blop. Nå, blop på. Så er det svært, når de sidder i støtten. Blop, blop. Hun var hua. Du sagde wow. Du sagde wow. Nå, prøv igen, Frida. Og hun har bare givet dig ui, Ej, det skal jeg med flæk. Den eneste skærm, der er flæk hos Nicoline, det er den her. Min mor siger altid til mig, når hun ser mig i badet, så siger hun... God røv, det er bare lidt, den er flækket. Nej, hun siger, du har også en flot røv, Emilie. Det er bare lige den er revnet. Ja. Nå, okay. Mu. Hvem er hesten? Bjerg. Blop, blop. Ja, du er op til banen, du må selv tage. Det er for noget fri. Skal det mig igen? Ja. Hvad skal jeg sige det? Det er dig. Det kan man sige forår. Det er Asta derinde. Hvad for lyd vil du så have? Jeg vil have en ny lyd, jeg kan ikke sige den, når jeg griner.